God aften. Mit navn det er Robert Svendsen, og jeg er teolog. Hallo. Okay. Det venter vi lige at se, om det er hyggeligt. Nå, hej. Jeg hedder Jakob, og jeg er stand-up-komiker. Hej. Og tusind tak, fordi vi måtte komme. Vi har glædet os rigtig meget til at komme her og være sammen med jer i aften. Og tusind tak, fordi du er kommet. Jeg kan love, at det ikke ville være det samme, hvis du ikke var her. Så tusind tak, fordi du er kommet. Vi skal i aften lige kigge lidt videre på det, som Olsen han var inde på i formiddags. Med brevet til Pergamon. Der Olsen sagde blandt andet, at du bliver det, du spiser. Syg. Og så sagde Olsen, at jeg ved, hvor du bor. Og det er aftens overskrift, jeg ved, hvor du bor. Oh. Yes, nu har vi selv lige fået lov at præsentere os, og så ved jeg ikke, er det ikke meget normalt det der med, at der lige bliver stillet et spørgsmål til den, der skal tale? Det kunne være, at vi skulle lave det. Ja. Så kan jeg stille dig et spørgsmål. Ja. Hvad hedder du, og hvad laver du? Nej, det er jo åndssvagt. Det er det faktisk. Ja, det giver ikke nogen mening. Vi kunne snakke med nogen. vi kender ikke jer. Nej. Vi kan spørge nogen af jer. Ja, det bliver måske også mærkeligt. Nej. Hvad laver du så dagligt? vi kan spørge jer, hvem gætter I på er ældst? Det er fordi, vi hedder Robert Svendsen og Jakob Svendsen. Og det kunne man jo sidde og tænke, det er da egentlig et meget sjovt lille tilfælde. Det er det ikke, det er fordi vi er brødre. Ja, okay. Hvor mange ved håndsret, hvem tror I er ældst? Hvor mange tror Robert er ældst? Hvad? Hvad er det her? Hvor mange tror jeg er ældst? Ja, nå, der kan I selv se, og det giver faktisk god mening, for det er jeg. Ja, ja. Ja, okay. Nå. Det kunne godt mærke, det var så lidt smule mærkeligt. Nå. Okay, skal du lige have et spørgsmål? Ja. Okay, hvad er din uddannelse? Teolog, det starter jeg med at sige. Det starter du med at sige, ja. Hvad er din uddannelse? Ja. Hvad er nu det her? Så du har brugt hvor mange år på din uddannelse? Cirka 6. Cirka 6, som det, tror jeg, teolog svarede på for lang tid. Hvad hedder det? Jeg har brugt tilsvarende tid på at komme til at stå her. Men vores emne i aften er altså, at vi skal tale om det her, jeg ved, hvor du bor. Og det er jo lidt sådan en sætning, som også er noget, man kender. Sidder I bare? Jeg har aldrig fået lov at tale. Altså, nu, det er jo normalt noget, hvor vi er ude og snakke. Vi snakker ikke altid, hvor vi er der på scenen samtidig. Men det er første gang, jeg har et hold chilispisere siddende i ryggen. Bare så sådan. Det kan godt være, det ikke er sidste gang. Skal I noget i morgen egentlig? På toilet? Ja. Nå. Men sætningen, den der sætning der med, jeg ved, hvor du bor, det er jo sådan en sætning, som også er lidt en kliché fra diverse gyserfilm, det der med, jeg ved, hvor du bor, jeg ved, hvor du bor. Og det lyder en lille smule truende og en lille smule skræmmende, men det behøver det jo egentlig ikke at være. Nej, det gør det nemlig ikke, fordi prøv lige at tænke, når folk ikke spørger om din adresse, når de skal hjem og besøge dig. Ja, I får lige lidt stykke tid til at tænke over, hvis folk ikke spørger, altså noget, som folk ikke gør. Hvor lang betænkningstid skal I have til at tænke over noget, som folk ikke gør? Hold kæft, det er et dårligt spørgsmål, mand. Pointen er i hvert fald, at når folk ikke spørger, når folk skal hjem og besøge dig, og de ikke spørger efter din adresse, så er det fordi, de har været der før. Det er nogen, der kommer der tit, det er nogen, der kender dig. Eller skumle stalker. Jeg ved, hvor du bor. Jeg ved, hvad for noget undertøj, du har på. Nå. Pointen er i hvert fald, at sætningen, jeg ved, hvor du bor, den bygger på, at det er nogen, du kender, og det er nogen, som, som kender dig i hvert fald. Og nu kigger vi lidt videre på den overskrift ud fra den der fra brevet til Pergamon fra Åbenbaringen kapitel 2. Men inden at vi lige kommer dertil, så lad os lige bede sammen. Kære far, jeg takker og priser dig, fordi du er her lige nu. Tak, fordi vi må være herinde og høre, at du taler.
Far, nu beder om, at du må velsigne aftenen, lægge ordene i munden på Jakob og på mig selv, så vi taler ord, du vil have talt. Og far, så beder om, at du må åbne vores ører, så vi hører, hvad du i virkeligheden vil sige til netop mig. I dit eget hellige, mægtige navn. Amen. Ja. Yeah. Godt. Den her tekst, som er til Pergamon, den minder mig faktisk om en lille smule sjov historie. Jeg ved ikke, og i løbet af den her tale kommer I til at gennemskue, hvorfor det er utrolig sjældent, Robert egentlig inviterer mig med ud til at være medtaler med sådan noget her, fordi det viser sig, at jeg er bare meget kønnere end ham, og det kommer til at se dårligt ud for ham i løbet af aftenen. Nå, men det der er, det minder mig om en historie fra dengang, jeg gik i gymnasiet. Da jeg gik i gymnasiet, der var jeg meget, det et par dage siden, hold kæft. Men det der var, du ser gammel ud. Ja. Nå, men det er, at dengang, der var jeg sådan meget bevidst om, jeg har tænkt mig at sige, at jeg er kristen. Det skal de vide, så jeg havde faktisk besluttet mig for, jeg skal simpelthen fortælle dem, at jeg er kristen. Jeg havde besluttet mig for, allerede til præsentationsrunden, der vil jeg rejse mig op, så vil jeg sige, jeg hedder Jakob og jeg er kristen. Det der så sker, det er, at ham lige før mig, han har kilt på. Hans hår er orange med sådan en leopardprikker i. Han rejser sig op og siger, jeg hedder Magnus, jeg kan rigtig godt lide at spille punkmusik og golf. Og så sætter han sig ned. Og så rejser jeg mig op helt paf og siger, jeg hedder Jakob, jeg kan godt lide at spille basket. Og så satte jeg mig ned. Så satte jeg mig ned igen, og så jeg var simpelthen så, at jeg glemte alt det der om, at jeg skulle i hvert fald huske at sige, at jeg var kristen. Så det jeg gjorde, det var faktisk, at dagen efter, der tog jeg en t-shirt, jeg havde fra cafébussen i Indre Missions cafébus, hvor der står, hvem tror du Jesus er? Den havde jeg på dagen efter, og en der kom hen og sagde, hvad er så Svend, er du kristen? Ja, det er jeg faktisk. Hvorfor sagde Svend? Du så ikke? Du kaldte Svend i gymnasiet. Skulle vi gå videre? Det er... Jeg tror, det var et sødt kælenavn, de havde til mig, fordi de så godt kunne lide mig. Men det der... på dag to. Ja, på dag to havde de allerede besluttet sig for. Ham der, han skal hedde Svende. Nå, men i hvert fald, det der så skete, det var, at jeg var meget dedikeret omkring, og jeg ved ikke, om jeg ville gøre det på samme måde i dag, men det jeg gjorde, det var, jeg boede 37 minutter togtur væk fra gymnasiet, så det jeg besluttede mig for, det var, at jeg hver morgen... ikke sov i toget, var ellers min første plan. Hold kæft, det bliver dejligt. Men så besluttede jeg mig for, jeg sætter mig hver morgen, og så læser jeg en bibel, så finder jeg et bibelvers. Og så havde jeg medbragt selv to knappenåle, som jeg så satte op på vores opslagstavle inde i klasselokalet. Og så sad jeg hver morgen, og i togturen skrev et bibelvers ned. Så kom jeg hen, og så hang jeg det op i det her klasselokale. Og så hang der jeg havde skrevet dagens bibelvers, og så stod der et eller andet, og så, ja. Og det startede med, at folk syntes, okay, hvad laver du? Men så var det som om, så respekterede de det alligevel. Jeg fik at vide, at fordi jeg havde ikke spansk, og i en af spansktimerne, der var der en af de andre, fra en af de andre klasser, der sagde, what, hænger der bibelvers ind i jeres klasse, det rører ned. Og så var der nogen af de andre, der sagde, nej, det er Svende, der hænger dem op igen. det er okay, det skal han have lov til. Og så havde de forsvaret det og sagt, og det var slet ikke kristne folk, sådan noget. De har sagt, nej, han skal have lov til lige at hænge de der bibelvers op. Der skete så det, en dag, der kommer jeg ind efter en spansk time. Så kommer jeg ind, og så hænger der det her bibelvers, der står, jeg ved, hvor du bor, hvor Satans trone står. Og jeg tænkte, fedt, så er der en eller anden idiot, der gør grin med mig, ikke? Det er sådan en hån, sådan en halv trussel, halvt hån og sådan noget, ikke? Så er jeg egentlig i gang med at gå hen og sige, what, det er mig, der hænger bibelverset op her. Men, ja. Prøv at det er Svende, der gør det her. Lærerne kaldte mig det også, det var irriterende. Hvad hedder det der? Men det der så sker, det er, at jeg tænker, nej vent, det er måske egentlig, hvis jeg skal have lov at hænge bibelverset op, så må andre også. Og så i løbet, så jeg lod det hænge, og så i løbet af dagen, der var det som om, Der slog det mig, det her, det er lige så meget en opmuntring. Jeg begyndte at se det som, det her, det er Guds ord til mig. Det er Gud, der siger, prøv at høre Jakob, jeg ved godt, hvor du er. Jeg ved godt, hvor du bor, og jeg har set det. Jeg har set, det ikke er vildt let, men jeg ved, du er der. Det er sådan Gud, jeg følte, at det her, det var Guds måde, som igennem en eller anden fra spanskholdet. I har alle sammen kendt nogen fra et spanskhold, de er ikke til at stole på. Men det der er, det er... En eller anden fra et spansk hold havde sat det her op, og jeg kunne lige pludselig se, at det her det er Gud, der siger det til mig. Ja. Apropos at have set ting, så Søren, jeg har set, hvor meget de lider heroppe. Skal vi ikke gøre et eller andet ved dem? Kan du ikke? De sidder bare. Skal de ikke spise noget mere eller noget?
Fedt. Det tager Søren sig. Fedt. Så laver vi lige en let overgang fra en, der drikker sit eget spyt, til Gud ved, hvor du bor. Kan I huske, vi var i gang med noget, eller? Fint. Gud ved, hvor du bor. Han er ikke en fremmed. Han er ikke nødt til først at spørge om vej, eller spørge om din adresse, eller en rutevejledning, eller noget. Han ved, hvor du bor, men han ved ikke bare, hvor du bor. Han ved også, hvad der sker der, hvor du bor. Ja, og nu er jeg lige nødt til lige at bremse op, fordi vi er lige nødt til at recappe. Ja, folk klapper, når vi stopper. Jeg er nødt til at bremse op. Det faktisk lyder som en fin idé, faktisk. Er der flere chilier? Hvad hedder det? Nej, men jeg er nødt til lige at bremse op for lige at minde jer om, hvad der sker. Det her, det er altså, jeg er så glad for, at vi har trukket den her tekst med Pergamon. Jeg ved ikke, om man kan høre, at jeg har været lærer tidligere. Trukket en tekst. For mig, der er alt en eksamen. men jeg er så glad for, at vi har fået den her tekst med Pergamon. Fordi brevet til Pergamon, det er der altså noget ved. Altså, hvis du læser nogle af de der advarsler der, og de der beskeder, der er til nogle af de andre menigheder, så er det sådan noget med, men jeg ved, at du har været fattig. Jeg ved, at du har slidt. Ja. Boring! Prøv at høre. Nej. Ikke i vores. Ikke til Pergamon. Jeg ved, hvor du bor. Der, hvor Satans trone står. Boom, mand! Prøv at høre, de andre, det er sådan noget, hvis det havde været en Hollywood-film, så er det sådan noget med, ja, men måske har den været nomineret til en Oscar, men det er fordi, den er flot og velskrevet og fin lyssætning og sådan noget, ikke? Næ, prøv at høre, vores tekst, ikke? Det er lige ned i action-kategorien. Der sker altså noget fra den ene. Jeg tror måske også faktisk selv, dem i Pergamon har været bevidst om det. Jeg tror da, de har været rundt ved de andre menigheder, og jeg skal lige høre, hvad var beskeden til jer? Jeg har slidt. Nå, ja, jeg har slæbt. Ja, meget har i butters. Ja, det er meget sødt. Men prøv at høre. Jeg ved, du har stødt tåen mod et sporben. Ja, men prøv at høre. Jeg skal lige fortælle dig, at herover, det er altså der, jeg bor i Pergamon. Ja, hvor Satans trone står. Ja. Nå, ja. Nej, jeg siger ikke, det er en konkurrence. Og det er da heldigt for dig, for så er du tabt. Nej, du, jeg siger dig, ja, nej, okay, ja, jeg siger bare, vi er lige, ja, ja, du må have undskyld, nu, du må fortsætte med dit være nydmyg eller fattig, eller hvad det er for noget, for jeg skal over og være der, hvor Satans trone står, ja, avanti! Jeg tror, altså, de har været mere bevidste om, hvor vild en besked det har været, de har fået, ikke? Det tror jeg. Og skulle vi nu... Du køber den ikke helt, nej, ikke helt. Fordi skulle vi nu trække den op på noget, som du kender, ja. Så det her, tror jeg, det her er noget, som du kender, fordi du er komiker. Og vi er jo enige om herinde, at hvis der er et sted, det her, det er lige der, hvor Satans trone er. Det er det her mere ugudeligt end stand-up. Bliver det jo ikke sådan, tror jeg, der mange af os, der ser på stand-up. Og bevares. Det er måske egentlig rigtigt nok, der er måske mange, der tænker, det er sådan. Men jeg tror faktisk, den advarsel, som vi læser om i dag, jeg tror måske lige så meget, den er til dig faktisk. Altså ikke så meget til mig. Jeg er jo ansat inden mission, så. Men til mange af dem, der sidder hernede måske. Jeg tror faktisk, at det er en advarsel, som også er til dig. Fordi hvis vi ser på, hvad advarslen er. Hvor meget er I med? Hallo? er det mærkeligt, eller hvad? At jeg spørger om noget en gang imellem. Ja, det er det, kan jeg så høre. Ja. Nå, men hvis vi ser på, hvad advarslen er. Advarslen er jo ikke, hey, pas lige på, du vil ikke blive øksemyrdet af en masse baalprofeter, eller hey, pas lige på, der ikke kommer nogen og brænder jeres kirker ned og sådan noget. Det er ikke det, advarslen er til dem, der er der, hvor Satans trone står. Hvad er advarslen? Den besked, der er til dem, der er, der bor der, hvor Satans trone står. Den advarslen, der er, hey, jeg tror ikke, du har helt husket at rydde helt op. Det er det, det er simpelthen det, der er truslen. Det er, hey, du kan komme til at tro, at det er ufarligt at blende noget ind i din tro. Du kan komme til at tænke, så er det vist heller ikke så slemt. Det der er advarslen, det er, at vi advarslen til dem, der bor der, hvor Satans trone står, det er, hey, du kan komme til at blande din ellers sunde kristendom med noget, der slet ikke er sundt. Og den far er jo reelt nok, om du er evangelist, eller komiker, eller smed, eller postbud, eller formand for Indre Mission, eller noget andet. Altså, det er en risiko, der er altid. Det er en far, der altid er til stede. Der har du helt ret, for det er ikke noget, bare en advarsel, der lyder til den, jeg står ved siden af.
eller den, jeg sidder ved siden af. Det er en advarsel, der lyder til mig. Det er nemlig nemt at komme til at blande sin kristendom med noget, som minder om, men som ikke er kristendom. Det er nemt for mig, når jeg synes, jeg ser et hul i kristendommen, eller jeg ser noget, jeg ikke forstår, og så fylde ud med noget, der minder om, men som ikke er kristendom. Uden at ville begynde en sådan stor debat omkring det, så tror jeg, at mange af os, også i vores del af det kirkelige landskab, vi kan komme til at blande noget ind, når det for eksempel gælder dåben. At dåben, sker der noget i dåben? Eller er den bare et symbol på et eller andet andet? Er dåben overhovedet vigtig? Er det ikke bare en traditionsting? Eller et spørgsmål om Jesu opstandelse. Er det egentlig vigtigt, om Jesus han opstod fysisk fra graven? Eller er det ikke okay, at han bare opstod åndeligt? Er det overhovedet vigtigt? Du kan måske komme i tanke om andre ting, hvor du blander noget ind i din relation med Jesus. Du ved jo godt, det skal du ikke. Det ved du godt. Selvfølgelig ved du godt, at det skal du selvfølgelig ikke. Men der er noget, der ligger så tæt på, at det bliver blandet ind med din kristendom. Jeg tror, den her advarsel, som vi læser om her i Åbenbaringen kapitel 2, om at gøre op med den her sammenblandingskristendom, at sammenblanding mellem sund kristendom og det, som umiddelbart ligner kristendom, men slet ikke er det, bliver blandet sammen. Jeg tror, hvis vi skal gøre det helt kort, jeg tror, at vores fare er, at vi kommer til at konstruere en kristendom, der passer til mig, i stedet for at lade os forme af den kristendom, som er i virkeligheden. Ja, og det er jo sådan ligesom den ene del af det, det her med, at det er en advarsel om ikke at blande ting ind i vores kristendom. Men jeg tror også, der er en anden side af det, nemlig det her med, at vi skal rydde ud i alle de ting, der kan skade den relation, vi har med Gud. Fordi vi er et sted, hvor vi kommer til at hente en masse ting fra den kultur, vi er inde i, og som påvirker os. Det kan være alt muligt. Det kan være for eksempel, hvordan vi bruger vores ressourcer. Det kan jo være, at vi kommer til at tænke, jamen det der med at have en masse penge eller sådan et eller andet, så bliver man påvirket, og lige pludselig så hører man sig selv stå og sige, ja, men er det egentlig så slemt at være rig egentlig? Og det er det jo slet ikke. Nej, det er det ikke, men det kan blive et problem, hvis det bliver et mål i sig selv at være økonomisk, sådan have stor økonomisk frihed at være rig. Hvis det er et mål i sig selv, så tror jeg, det er skadeligt, og så tror jeg slet ikke, det er sundt for dig. Jeg tror, mange af os kan genkende lidt af det her i os selv. Er Bibelen egentlig vigtig? Jeg sidder jo her til møder, jeg hører jo forkyndelser og skarpe bibeltimer, så er det egentlig vigtigt, at jeg får læst i min bibel og forsøger at forstå det, der står. Eller er bøn egentlig vigtigt, fordi Gud ved det jo allerede, hvad jeg vil have, inden jeg har bedt om det. Så er det vigtigt. Ja, Gud ved godt, hvilken situation du står i. Han ved også, hvor du bor. Han ved, hvor han kender dig, og derfor ved han også godt, hvordan det er for dig at være kristen i den kultur. I en kultur, som er i Danmark, så må det måske være svært at være kristen lige nu. Måske. Og det ved Gud simpelthen godt. Fordi Gud ved, hvor du bor. Han kender dig. Men Gud, han ikke bare ved, hvor du bor, og han kender dit navn. Nej, han giver dig et nyt navn. Han kender dig så godt, at han ved, hvad der i virkeligheden gemmer sig inden i dig. Gud giver os et navn, eller i hvert fald dem fra Pergamon som sejrer, dem giver han et nyt navn, som kun han kender, skrevet på en hvid sten. Min hustru og jeg, vi har to drenge, en på 5,5 og en på lidt over 4. Og dengang, at vi skulle give dem navne, der gik jeg enormt meget op i, at det navn, som de fik, det havde den rigtige betydning. Fordi jeg ville gerne have, at det navn, de havde, sagde noget om, hvem er de her. Det ved jeg nemlig, at mine forældre, de gjorde dengang, de gav mig navn. Robert betyder vis mand eller berømt med råd, så det tænker jeg, de har tænkt. Det tror jeg måske ikke, de har tænkt så meget over det med navnene, når det kommer til stykket. Jo, det tror jeg faktisk, de har. Fordi, hvis du vil, okay, lad os lige tage den. Jakob, ifølge Bibelen, hvad spiller det så på? Skal vi gå videre? Jakob, ifølge Bibelen, hvad spiller det så på? Hæl og bedrager. Skal vi gå videre? Vismand.
hæl og bedrager. Siger det bare. Ja, okay, det havde vi aftalt, at jeg ikke skulle sige. Men nu er vi nødt til at lige, for det her, det er egentlig ikke så sådan vigtigt for den tale, vi holder nu. Men nu skal I lige høre historien om, hvorfor vi hedder Robert og Jakob. Det var nemlig sådan, at vores mor og far, de ville rigtig gerne have, at vi havde gode bibelske navne. Og da vi lige, som vi fik etableret før, er jeg ældst, så fik jeg et godt bibelsk navn, jeg hedder Jakob. Så kom vi til, at Robert skulle døbes. Og det, der så sker, det er, at mor, hun siger, hun vil rigtig gerne have, at han hedder David. Flot bibelsk navn. Det der så sker, det er, at min far, han siger, at han kan da godt hedde David. Så siger hun, han skal ikke hedde det, hvis du ikke kan udtale det rigtigt. Så siger han, hvad for noget David? Så de droppede, det er helt rigtigt historie, de droppede David, fordi, nej, det skal han ikke hedde, hvis du ikke kan sige det rigtigt, så kommer du til at Robert. Pointen er, at det navn, man har, betyder noget. Ikke det navn, man skulle have, men det navn, man har, det betyder noget. Og det gør det nu, men det gør det endnu mere, eller det gjorde det endnu mere på Bibelens tid. Det navn, man havde, sagde noget om, hvem er jeg? Og det vil jeg gerne med min drenges navn. Jeg vil gerne have, at de sagde noget om, hvem er de som mennesker. Og vi ser jo også flere steder igennem Bibelen, at Gud giver nye navne til mennesker. Ja. Abraham bliver til Abraham, Simon bliver til Peter, og Jakob bliver til Israel osv. Så Bibelen fortæller, at vi skal få et nyt navn, et navn, som passer til os. Og det er altså lidt sejt, fordi det er nemlig sådan et hemmeligt navn. Det er sådan en form for kodeord, altså hvor at Gud han lige kan tale med det her hemmelige navn, man har aftalt. Sådan en blåvinget havørn, kom ind. I hear you, black-winged sea eagle. Jeg ved ikke, vi er ikke så gode med vores navne. Men jeg synes bare, det er meget sejt, det med, at man har et hemmeligt kaldenavn sammen med Gud. Jeg tror ikke, det er så meget sådan, det skal stå. Jeg tror mere, det er sådan et intimt navn, som kun vi to kender. Det der, man kalder hinanden... Når man lige har fået en kæreste. Ja, det der med, at man kalder hinanden snuller, flutterfløjs, eller pussenussemusling, eller blåvinget havørn. Ja, med alle mulige ting. Man kan kalde hinanden alt muligt. Lige præcis. Jeg tror, jeg får en lille smule ondt af din hustru, hvis du har kaldt hende sådan noget dengang. Jeg kaldte hende Møfle, hvad hedder det? nu er det overhovedet ikke et hemmeligt kaldenavn mere mellem bare jer to. Lad os også bare sige, at det var én gang, jeg gjorde det. Nå. Jeg tror i hvert fald, at når Gud giver os et nyt navn, så er det fordi, han kender os indgående. Det er fordi, han har det her intime fællesskab, som Gud han indbyder os ind i. Gud er ikke en fremmed. Gud ved, hvor vi bor. Men han ved ikke bare, hvor vi bor. Han ved ikke bare, hvad der sker. Men han er der, hvor vi bor. Han har et for andre ukendt kaldenavn til os. Jeg kan nævne en anden person, som ved, hvor jeg bor. Og ved, hvad der sker der, hvor jeg bor. Og som har et for andre ukendt kaldenavn for mig. Min hustru. Og mange ikke ved, så er det hendes kaldnavn der. Hvorfor har du ikke sat de hylder op endnu? Men du har bare heller ikke fået dem sat op. Hvad hedder det? Når Gud inviteres ind i et fællesskab med ham, så er det ikke bare en løs relation, han ønsker, men det er en helt intim relation. Den er så intim, at Gud ikke bare bor sammen med os og ved, hvad der sker og giver os det her kaldenavn, men han bor også i os. Gud lover, at hvis vi er hans børn, så ikke bare bor han sammen med os og ved, hvad der sker og har et særligt kaldenavn, men han vil tage bolig i os. Den her relation, som Gud han ønsker mig, med mig, den giver mig en hel masse ting. Og nu kunne vi godt begynde at sådan ramse en ordentlig liste op over ting, som den her relation, den giver os. Men jeg tror, der er især en ting, som vi lige lægger fokus på nu her i aften. Jeg er ansat ved Snak Tro, det som før hed Cafébussen. Har I stadig t-shirts? Det stoppede vi med omkring den dag, du startede gymnasiet. Oh. Og
En af de ting, som jeg, det betyder, at det, jeg lever af, det er at drikke kaffe og snakke tro med mennesker, jeg møder. Og jeg bliver tit og ofte spurgt, hvor i verden får du frimodigheden til at bare snakke tro med mennesker? Hvem spørger om det? Jeg kan ikke lige nævne nogen navn. Er det én gang, der er en, der er kommet forbi og spurgt, hvorfor står du her? Du var ikke engang på arbejde, du var bare, hey, flyt dig. Som jeg var ved at sige, så kunne jeg godt tænke mig, at der var nogen, der spurgte, om hvor får du den frimodighed fra? Og jeg siger ærligt, ja, den... I virkeligheden, hvis jeg lige må have lov at afbryde, fordi det står i manus. Afbryd, fordi jeg ikke ved, hvad jeg skal sige. Nå, okay. Jeg er også... Jamen, det er fordi, vi har faktisk et manuskript. Normalt optræder jeg ikke med manuskript, men det er fordi, vi bliver oversat til... Farsi. Farsi. Og de sagde... Held og lykke. Ja. Der er det heldigvis så heldigt, at lige præcis det her, hvor vi nævner, at vi bliver oversat til Farsi, det er skrevet ind. Senet på tolken. Det kommer nu. Jeg har nemlig lavet... Det kommer... This is the sentence, the way I... Yes. Du forstår det. Du forstår selvfølgelig godt. Fik jeg nævnt, at jeg har læst på universitetet, ikke godt? Jeg vil, fordi jeg har nemlig også, jeg har lavet stand-up show, hvor jeg ender med at stå i bare overkrop. Så på mange måder kan man sige, det ved jeg ikke hvorfor, men det har Robert skrevet ind. Jeg siger lige det. Var det bare for at gøre mig til grin eller hvad? Nej, men det er for at sige, hey, jeg har billeder med, klik. Det er for at sige, at vi er så nogen, der egentlig bliver set som, hey, I er meget frimodige. Og nu tænker jeg, at nu har vi sagt frimodighed ret mange gange, så lad os lige tage og kigge, hvad betyder det her frimodighed egentlig? Og ja, hvis vi slår op i grundteksten, altså på grundsprogene på græsk og hebraisk, så ligger der i det her frimodighed noget om at være frygtløs. Og hvis vi slår op i de danske ordbøger... Okay, jeg tror, vi begge to er enige om, at vi hader den slags taler, hvor man starter med at sige, ja, ordbogen definerer jo frimodighed. Ej, som, hvis man slår op på Wikipedia og sådan noget, så noget er det ikke. Og i virkeligheden, det, nej, men sådan nogle taler, synes vi altid er kedelige. Hvad hedder det? Nej, men det der egentlig er, fordi faktisk er det ikke så svært. Frimodig, det er fri og modig. Ja, okay. Der har vi skrevet ind, bare vent til de klapper, men det kan også være lige meget. Men fri og modig. Tak. Men fri og modig, fordi du tænker måske, det er svært. Hey, hvordan tør jeg blive fri og modig? Okay, jeg har også to drenge. Når jeg henter dem, dengang jeg hentede dem i børnehaven, nu går de godt nok i skole, så de er ved at være trætte af, jeg siger, når jeg henter dem i børnehaven, og dem i børnehaven er også trætte af, jeg kommer. Jeg skal hente mine to drenge. De går her ikke længere, Jacob. Men der er det bare så befriende, fordi når man så kommer derhen, så fordi jeg er en idiot, så stiller jeg mig nogle gange bare og gemt og kigger på dem, og så står jeg og ser, hvordan de leger, og så er det så sjovt at se det skift, der er i, hvordan de leger, fra før de opdager mig til efter. Det er som om, ja, det der med, at når de først opdager, jeg er der, så vokser de. Så er det som om, når man, så er der ingen grænser for, hvad de kan lige pludselig. Dengang jeg var lille, der var en gang, hvor vi skulle på lejretur. Min klasse skulle på lejretur, fordi vi boede på Grønland, så lejretur var noget, hvor man sejlede bare børnene ud på en ø, og så var de der. Det er perfekt. De er i ham nu. Ja, det er hvis vi kan ikke komme væk. Det der så sker, det er, at min far er en af dem, der har en båd, så han er en af dem, der skal sejle vores klasse derud. Jeg lover jer for, den her tur, hvor min far var med, der var ingen grænser for, hvad jeg kunne på den båd lige pludselig, som jeg aldrig havde kunnet, hvis det ikke var fordi, jeg var tryg i, at når far han var der, så turde jeg alt muligt. Skal jeg lige tage roret? Kæmpe idiot. Skal jeg lige tage roret, far? Det fik jeg så ikke lov til. Men der var bare alle mulige ting, jeg turde, fordi jeg vidste, hey, det her det er en situation, hvor min far er med. Et andet eksempel. Som sagt, vi er opvokset samme sted, fordi vi er brødre. Og vi gik i skole et sted, der hed Melby Skole. Og det der er,
da jeg var barn, jeg spillede utrolig meget basket. Ja, præcis. Jeg er 1,69. Var du god til det, så? Eller hvordan så du ud med det? Det der i hvert fald var, det var, at vores skole, Melby skole, var super god til basket. Skolen prioriterede det ret højt, det vil sige, at vi tog afsted til stævner og tog alle mulige steder hen, og så var vi frygtede. Dem, der endte i pulje med Melby skole, de var altså sådan, nå okay, så kan vi lige så godt tage hjem igen, og det gjorde det lettere for os. Ej, men de var meget skræmte over, fordi de vidste godt, Melby, okay, de er bare mega gode, og det var vi. Det vil sige, når jeg kom og udfordrede folk, jeg kunne godt stille mig hen og sige, hey, skal vi spille eller hvad? Der var jeg ikke modig. Altså, fordi, det kan man godt sige, nå, så var du modig, du turde udfordre dem til at spille. Jo, jo, men der er også lige 4 i holdtrøjer, man til mine, der bare har dunket om i baggrunden, ikke? Der var mange af dem, jeg spillede sammen med, som var på ungdomslandsholdet i basket. De var sygt gode. Jeg var ikke lige så, ikke helt samme niveau. Men min pointe er, at når jeg stillede mig hen og udfordrede folk, så var det egentlig ikke fordi, at jeg var synderligt modig. Jeg vidste, hvem mit hold var. Og så var jeg ikke engang fri til at være modig. Det var slet ikke noget, jeg tænkte over, at det krævede mod. Der blev frimodigheden. Det var fri fra overhovedet at tænke over, om noget er noget, hvor jeg er modig. Jeg vidste, jeg kan sagtens udfordre dem derovre, fordi jeg har dem her. Pointen er, frimodighed, det er at være fri til at være modig. Det er at blive så fri, at det slet ikke kræver mod. For hvem er på vores hold? Det er ikke, vi er ikke på hold med Kasper Schmeichel, eller et eller andet vildt. Gud er på vores hold. Vores himmelske far er på vores hold. Så kræver det ikke længere mod. Vi er sat fri til at være modige. Kan det så gå galt? Okay, ja. Det kunne det sagtens. Nå, men der var der også nogle gange, selvom vi var gode til basket, det kan stadig godt gå galt. Vi tabte også nogle gange, ikke så tit. Men det der var ændringen, det var, hvad er min indstilling, når jeg spørger folk, om vi skulle spille. Det var ikke om, hey, det kan godt gå galt. Det der var indstillingen, det var, at frimodigheden, den var, at nu hviler I, hvem der er på mit hold. Lige nu, der skal vi ændre vores frimodighed til at være hvile i. Det er Gud, der siger, hey, jeg er på hold med dig. Jeg ved, hvor du bor. Jeg har set dig. Du kan bare gå. Jeg er med dig. Det er det, der er frimodigheden. Fri til overhovedet at tænke over, om du skal være modig. Gud kender mig, og det giver mig frimodigheden til at være mig selv. Når jeg står på gaden og skal snakke tro med mennesker, så er det ikke, fordi jeg er en supermand, eller fordi jeg kan noget som helst. Det er, fordi Gud er på mit hold. Det gør mig fri, at Gud er på mit hold. Jeg behøver ikke lave mig om, for at Gud kan være på mit hold, fordi Gud har lavet mig om og sat mig på hans hold. Han har gjort mig retfærdig, så jeg kan være mig selv. Men som i den her historie, som Jakob begyndte med at fortælle med bibelverset på gymnasiet, så tror jeg også, at Gud taler til os. Gud taler til os. Gud trøster os. Også når verden ser ud til at være ond. Måske er jeg lige der, hvor Satans trone står. Men det er Gud også. Og så har jeg formodigheden til at være lige der. Lad os bede sammen. Far, tak fordi du vil være på hold med os. Far, tak fordi at du ikke vil være på hold med os fra i morgen af. Men tak fordi at du vil være på hold med os fra nu af. Far, tak fordi du ved, hvor vi bor. Du ved, hvad vi går igennem. Du ved, hvad der sker der, hvor jeg bor. Tak fordi du har givet os et nyt navn. Et navn, som vi to kan have sammen. Far, tak fordi der er sejr der, hvor du er. Far, tak fordi du er større og bedre og mere end vi forstår. I dit eget hellige mægtige navn, og alle de hellige svarede. Amen. Ah. Okay. De har ikke svaret hele aftenen. Nej.
før nu.